Hvad synes du om de forslag, der er kommet til nogle nye mærker i FDF? Jamen det er lidt både og, fordi jeg kan sagtens forstå, hvorfor de er kommet, og jeg kan sagtens forstå, hvorfor de er udviklet, som de er. Men jeg synes bare ikke, at det er en optimal løsning, der er blevet lavet. Hvorfor? Det synes jeg ikke, fordi for det første så perler, eller den udformning, hvad vi nu skal kalde den, de har nogle ulemper med sig, i og med, at de er så dyre, og også i og med, at hvis der er en snor, der knækker eller et eller andet, så ryger de alle sammen af. Og du skal alligevel sy mærker på, når du får arrangementsmærker, fordi de kommer som stofmærkerne. Og så det pædagogiske system i det, synes jeg, der kan være et problem, fordi at hvis man har pusling eller tumling, at der er nogle specifikke krav til, hvordan skal de kunne opnå det her mærke. Det kan den enkelte leder selvfølgelig vælge sig bort fra, men jeg synes stadigvæk, det er lidt problematisk. Og så følger jeg op på det, som jeg har hørt fra seniorerne i Landstillet, og at de var meget imod mærkerne, og det er ligesom det med at repræsentere, så det bliver jeg nødt til at følge op på, og ligesom stemme på deres vegne også. Hvad har du af holdninger herovre? Jeg mener især noget af det, som der er problematisk ved det nye mærkesystem, er, at de her specifikke krav, der stilles til mærkerne, fordi lige pludselig bliver FDF noget, man kan være god og dårlig til, og det er ikke noget, man har været før. FDF har været noget, som alle kunne være med til, og du har ikke skulle kunne noget specielt for at være FDF'er. Og lige pludselig med de her nye mærker, så kan du være god til tingene og være god og dårlig til FDF. Og det synes jeg har været en af vores rigtig store fordele, at FDF er bare for alle. Selvfølgelig kan jeg godt se, at det som senior kan være super sjovt og spændende at have et eller andet at stræbe efter. Og sige, at jeg skal kunne det her for at få det her mærke, men det kan man jo også sagtens sætte sig selv de mål med de gamle mærker. Jeg tror, det er rigtig svært for en pusling, hvis der er to små puslinger, og de skal tage et mærke, så den ene kan måske lige pludselig ikke få mærket, fordi han ikke er god nok. Det synes jeg er meget problematisk med de nye mærker.